Hvilken graf hører til hvilken af de tre skilte? Graf L. Den starter ved 200 kroner. Derfor kan det kun være det her skilt, fordi der står 200 kroner per måned. Graf M starter ved 50 kroner, så derfor kan det kun være det her skilt, som koster 50 kroner per måned. Og den sidste graf N starter ved 0, så det kan kun være den sidste. Hvilket tilbud er billigst, hvis du ringer cirka 30 minutter per måned? Så kigger vi ved 30 minutter, og der er det graf N, der er den billigste. 60 minutter, så kigger vi med 60, og der er det pludselig blevet M, der er den billigste. Og ved 110 minutter, så kan vi gøre sådan her. Og M. Og N. Så er L og N pludselig stødt sammen, men det er stadig M, der er den billigste.